Title: Unabomberpakken, del 1. Script: Vidste du, at en mand åbnede en pakke og mistede sine fingre på sekundet? Det var en helt almindelig tirsdag morgen i 1995, da Hugh Scruton gik ind på sit kontor. En brun pakke lå på hans skrivebord. Intet navn på afsenderen. Men det så legitimt ud. Professionelt indpakket. Han tænkte ikke over det. Bare endnu en forretningspakke. Da han løftede låget, eksploderede alt. Flammer slugte hans hænder. Blod overalt. Dette var ikke tilfældigt. Nogen havde målrettet ham. Politiet fandt træstykker og metalfragmenter. Håndlavet. En signatur. En besked. Denne pakke var del af noget meget større og mere skræmmende. Titel: Unabomberpakken, del 2. Script: I 18 år havde han sendt dødelige pakker til uskyldige mennesker. Ted Kaczynski, matematikgeni vendt terrorist. FBI havde intet, indtil manifestet kom. 35.000 ord om teknologi og samfund. Hans bror David læste det i avisen og genkendte skriftstilen øjeblikkeligt. De ord, den måde at formulere sig på, det var hans egen bror. David ringede til FBI med knust hjerte. Familieforræderi førte til Amerikas mest eftersøgte terrorist. Da de arresterede ham, fandt de bomber klar til forsendelse. 3 døde. 3 outredive såret. Alt fordi en mand havde moderne teknologi.